Hvad er det, du har købt der, Alba? Juleskinke. Juleskinke? Nej, det er nytårshatte. Gå. Nej. Juleskinke. Hvordan ser det ud? Indeni er det brune. Udenpå Men det er er også de Ja, det er skinke, der er hakket i chokolade. rød. Hvilken farve er de udenpå? Rød. De er røde udenpå, okay. Det er de nytårshatte her. Hold nu kæft. Det er juleleverpostej. Nej, en nytårshat. Vi har en fyr, der er besat af jul, og en fyr, der er besat af nytår. Men jeg må indrømme, jeg hælder mest til juleleverpostej og nytårshatte. Ja. Jeg kan bedst lide min. Sådan her. Han kan bedst lide den her. Nej, Så er Hvad er det det for nogen? jeg kunne aldrig sagt. Hvilken farve er de her egentlig? Så det er nytårshatte. Det er mennesker, der proppet op i lort. De er røde. Spiser man dem. Sådan der. Og så er de færdige. Så skylder du en femmer. Dem nok tager man. De er røde. Jo, de er gule. Ja, en der mener de røde, en der mener de gule. Skal vi ikke gå til... Nej, kan du være? Lad være! Det er simpelthen så ulækkert det der. Kom. Skal vi ikke gå over til rygestæben, Nikolaj? Goddag til Lars' dagbog. Og Lars er desværre syg i dag, så jeg tager over. Jeg er fysikmaster. Nå ja, det er den 2. december. Og han kunne desværre ikke være her i dag, fordi han var syg. Små bøtter ude. I kaster med ketchup. Stop nu, hallo. Okay. Det er så meget strøm, det der. Nu kommer indslaget. Så er der action der. Okay. Ja. Jeg har bedt om et interview med dig her den 2. december. Edvard Holsten. Jeg ved ikke noget, du lover mig bare om at få noget af det her. Ja. Du har jo en fortid inden for musikerbranchen. Men du misforstod lidt det der med at være musiker og begyndte at sælge dig selv til både kvinder og mænd inden for branchen. for helvede. Og du bruger i retten, sagde du, at det var fordi de var røde, at du knippede dem. Ja. Så er vi godt, når de har nissehuer på. Ja, så nissehuer, det tiltrækker dig enormt, det der. Ja. Men altså, hvordan endte du så her? Jeg kan forstå på folk, at du også har været inden for fodboldbranchen, men det gik du også lidt ned af. Ja. Dommeren blev fandme ved med at give mig det røde kort. Ja, jeg kan forstå, altså var det knippede du ham så efterfølgende? Ej, må jeg lige få sådan en? Knippede du ham så, når det var sådan, han gav dig det røde kort? Nej. Nå. Jeg kan få det mest på bænken. Du sad på bænken, men så når du kom Med ind, min dejlige varme luffer. Du er rød. du er også rød. Ja. Hvad var ikke rød? Min chef. Nå, ham var du ikke tiltrækket af, eller? Nej. Ja. Han var djævlen selv. Han var helt blå. Han var blå? Ja. Nå. Ligesom djævlen. Er blå den... er blå djævelens farve, ja? Ja. Ja. Altså, Det er ham den grønne folk. du har jo en meget indelukket... Ja, nu kameramand, du skal ikke være i søvn der, vel? Du skal filme vores ansigt og ikke vores fødder. Homo. Ja. Altså, hvordan endte du her? Det var fordi I lå narkotilogi og røde puder. Og røde puder? Ja, men gennem fandme blå. Jamen altså, jeg har også talt med Borsen om det, ikke? Vi skal nok finde ud af noget. Hvad har du tænkt dig at gøre med det? Hvilken farve er den så? Ja, rød. Hvad har du tænkt dig at gøre med den? Kort, hvad fanden laver du? Eller, prøv at se, det gør du så. Nej, ikke stop. Så fik du nedad lige pludselig. Så skulle han lige op og stå, så fik man lige nedad, fordi han ved med at gå op og stå. Tag den nu væk.